I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg syr knapper i strik. Og det første, man skal gøre, det er at finde en nål, som nemt kan gå igennem ens knaphuller her. Og så skal jeg finde noget til at lave mellemrum med. Og det skal jeg, fordi at jeg kan lige vise her, den her knapstolpe er meget tyk, så der har jeg faktisk et godt mellemrum her mellem min knapstolpe og min knap. Og det har jeg, fordi hvis jeg ikke havde det, så når jeg knappede min cardigan, så ville min knapstolpe fra den anden side blive mast sådan helt flad og bulsen ud af. Så man skal ligesom finde et eller andet, som kan lave det her mellemrum, alt efter hvor tyk ens knapstolpe er. Den her er som sagt meget tyk, så der har jeg brugt sådan en pind 4 her. Og hvis det var meget tyndt, så vil jeg for eksempel bare bruge en tandstik eller et eller andet. Jeg gør altid det, at jeg syr en knap i, prøver at knappe, se om det passer, eller om jeg skal finde noget andet. Men her der har jeg altså brugt en pind 4 til den her meget tykke, dobbelte knapstolpe. Så skal vi finde ud af, hvad vi skal sy med. Og jeg syr altid med det garn, jeg har strikket med. Og den her, den har jeg strikket med en tyk merino og en silk mohair. Så der kunne jeg vælge enten at sy med en silk mohair, eller også så kunne jeg tage min merino, som i det her tilfælde er lige lovlig tyk til at sy knapper i. Så der kan jeg altså, den her, den kan jeg dele. Så hvis jeg lige sådan prøver at sno den lidt ud her, så kan jeg se, at der ligger sådan 3 tråde her. Og så vil jeg simpelthen bare gå i gang med at dele den her, så jeg kun syr med den ene af dem. Men der må man altså lige vurdere, hvad man har strikket med, hvad der vil være godt at sy med. Nu har jeg delt min merino her, og så tager jeg fat i begge enderne og tråder dem. Sådan der. Så har jeg altså i den anden ende hernede sådan en lykke her, som jeg kan sy igennem, når jeg skal sætte garnet til her. Så har jeg gjort klar og markeret, hvor jeg gerne vil have min knap skal sidde hen, og den skal altså sidde her, hvor min nål er. Så det gør jeg lige ind fra vrangsiden af, og lige syr omkring her. Det er vigtigt, at du ikke går ud helt det samme sted. Du skal lige have noget garn med. Sådan der. Og så smider jeg lige nålen igennem den her lykke her. Så har vi nemlig fastgjort vores garn her. Sådan der. Så smider jeg garnet om på retsiden igen. Og så fjerner jeg bare den her. Sådan der. Placerer min knap, og så skal jeg altså have fat i den her til at lave mellemrum med. Så den lægger jeg ind her i midten af de her knaphuller, og så er det altså lige lidt bøvlet her i starten, fordi man skal holde fast på rigtig meget. Sådan der. Og nu tabte jeg også min nål. Mit garn det kommer ud herop, så jeg går ind her under over min strikkepind her. Sådan der. Så går jeg ind i et knaphul her ved siden af, og jeg stikker bare indtil jeg finder det, og det ville være rart, hvis jeg fandt det lidt hurtigt. Sådan der. Og ind under her. Sådan der. Så er det lidt nemmere at have med at gøre nu. Nu sidder den lidt bedre fast, den her strikkepind. Så går jeg lige igennem knaphullerne en gang til. Hvis jeg kan finde. Sådan der. Og ind under. Og igen ved siden af. Og under igen. Sådan der. Så fjerner jeg den her. Sådan der. Hvis jeg syede noget garn, der var meget tyndere, for eksempel mohair, så kunne det være, at jeg lige havde lyst til at gå igennem en gang til. Nu hiver jeg altså ud i knappen,
Og så har vi de her løse tråde her, og hvis vi ikke gør noget ved dem, så kommer knappen til at hænge og dingle. Så nu fører jeg mit garn, eller min nål her, om på retsiden igen. Sådan der. Og så går jeg i gang med at sno rundt om det her. Sørg for, at knappen er helt ude. Og så snor jeg igen, alt efter hvor tykt mit garn er, sådan så at knappen kommer til at stå. Så holder jeg lige fast på mit garn her, snor rundt om, går igennem den her lykke, jeg holder fast på, og strammer til. Sådan der. Og det kan jeg også lige gøre 2 gange. Sådan der. Så går jeg tilbage til vrangsiden med min garnende her. Og så gør jeg er simpelthen så bange for, at knapper de falder ud, ikke? Så der kunne jeg altså også godt lige finde på at lige gå ind under her. Og gå igennem den lykke, jeg skaber. Sådan der. Nu er den altså viklet omkring 3 lykker, den her. Hvis det var en rib, jeg havde her, så ville jeg føre mit garn ud igennem ribben her, sy den ud her, og så vil jeg klippe den ude i min opsamlingskant. Her, der ligger mit garn, eller mit strik jo dobbelt, så der fører jeg den altså lige ind midt i det her dobbeltstrik, så den kommer pænt af vejen. Sådan der. Strammer lidt til, klipper, og så forsvinder den altså der. Sådan der. Og nu står min knap pænt her, uden at dingle, et stykke fra det strikkede, så jeg ikke får mast min knapstolpe.